Vi står her aller længst ude østpå i vores plantage. Vi står kun 25 meter fra jernbanen her. Og herude der har vi et ret stort åbent stykke, som vi har fået fældet og kørt i flis her for nogle år siden. Og vi havde egentlig mere eller mindre opgivet stykket her. Havde ikke tænkt, at det skulle indgå som produktion fremover. Men nu efter vi har fået lavet vores nye vej og vores nye læggeplads, som I også har hørt lidt om her i Plantagenyt, så er vi faktisk blevet enige om, at nu er der faktisk en idé i at plante det her til med produktionsskov også. Fordi at nu skal maskinerne simpelthen ikke køre så langt, som de skulle førhen. Så nu er der faktisk økonomi i det, ser vi. Så vi kommer til at plante det her til om 2 år. Planter vi hele det her lange stykke til herude langs med jernbanen, så det bliver et godt produktionsstykke i fremtiden også.